Aktiv byggeplads. Sorry, jeg er ikke så god til at læse. Nej, det står også på svensk, det kan jeg godt forstå. Nå, ja. Det er sådan, at vi er kommet til en aktiv byggeplads, hvor jeg er i gang med at lave supernova-eksplosioner. Jeg skal lige til at sætte fod under Betelgeuse her. Og så laver vi altså et sort hul og en ormehul. Og det er en form for intergalaktisk motorvej. Det er meget farligt, så jeg tror, jeg bliver nødt til at bede om at forlade området straks. Jeg er faktisk kommet her af nøjagtig samme grund. Jeg skal faktisk også prøve at sætte en supernova i gang. Det går vist ikke. For det tager faktisk mange år at udvikle den rigtige strategi til at sætte fod i de her supernova-eksplosioner. Det er nemlig sådan, at man skal bruge sådan en lighter her, og så står man bare rigtig tæt på den her meget farlige supernova, og så sætter man bare ild til den. Det gør lidt ondt, man mister lidt af armen hver eneste gang, men det er altså den eneste form for strategi, man kan bruge. Virkelig den eneste. Ja, der findes ikke noget apparatur, der er bedre end den her. Der tror jeg faktisk ikke, du har helt ret. Jeg er nemlig selv en opfinder fra jorden, så jeg er sgu ret klog, synes jeg selv. Ja, og jeg har designet den her. Ja. Nej. Og det er det, jeg kalder min supernova antændelsesapparat 4000. Den ser da godt nok smart ud. Den er faktisk også imponerende mere anden gang, man ser den. Er det ikke rigtigt? Ja. Det er meget højere, man ser. Okay, det kan jeg godt se. Det er måske lidt smartere end min strategi. Kan vi lave en aftale? Ja. Hvis du får lov til at lave supernovaen, så får jeg lov til at få dit udstyr bagefter. Ja, det kan vi godt aftale. Okay, lad os gøre det. Så får du lov den her ene gang. Okay, og hvis du gør det rigtigt, så kommer der altså et sort hul og et ormehul. Ja. Det vil være rimelig sejt. Ja, putter du noget beskyttelsesudstyr på? Det kan også være, at I kan bruge jeres medbragte høreværn. Fingrene i ørerne. Så. Men er vi klar? Jamen, jeg tænker, at vi er så klar. Okay. Er vi klar? Så siger vi 3, 2, 1. Nej. Der kan man bare se en vask